det her vil jo altid være en mulighed, ikke? For at komme foran. Ligger tæt under mål. Kan ikke rigtig komme til. Øj, på overliggeren. Graves var det, og så er det Vito Mistrati. Svært for. Han ikke den der godt pres Randers, og så, som siger på overliggeren, og der er spillet et minut. Så det bliver krig på den måde, at bolden vil blive bevæget hurtigt op omkring felterne. Du vil ikke se så meget spil midt på vand. Det er også forlænget. Skal han bruge sine reflekser på nu? Julius Eskesen helt fri og falder i den. Anders K. Jacobsen. Bjerg Marksen kan ikke få den løftet over muren. Øj! Og de står altså lige ude foran feltet. Og hvad så? Advarsel nummer 2 til Haji Wright. Det var Haji Wright, der havde for højt løftet arm. Og det der, det er konsekvens af Jørgen Daugbjerg Burkhardts karantæne, når vi starter igen. Lad os lige se her. Så han gør sig bred. Unødigt bred. Han skal jo bare holde sin arm nede. Ja, hvis han er bange for at få bolden i hovedet, så må han jo gå ud af muren. Rent refleks selvfølgelig. Ja. Han gør sådan. Der kommer rum rundt omkring, jo. Ikke ud til Koblin. Chipperlin. Kæmpe chance til Vito Hammershøi Mistrati. Måske han bare skulle lade den passere til Sampu. Skal lave de her lange indkast ind til Gartmann og Banggaard. Bliver forlænget, og Magdal Hente er altid god til at time sine indløb. Ja, det er han altså. Det er sådan hele tiden. De vil ikke ned og stå om, og Randers selvfølgelig marcherer nu. Og blive med indlægget ligger godt over i bærest område. Herover Vito Mistrati. Dårlig tæmning i første omgang. Og hvad så? Lauritsen for afsluttet over mod det lange, men den bliver lige rettet af. Ja, det er jo ham, der ligesom vil være fri mange gange, ikke? Ja, skidt første berøring. Til gengæld, Lauritsen fyrer af her. Ja, den ligger lige. Ja, de er ikke helt tilfreds, men de skal ind og bryde det op. Ej, vi har Burkhardt. Men de står derinde omkring Lauritsen Thomas. Det er mest helt ind, og det er kødspil, som han i sidste ende får hænderne på. Ui, der balancerede det derinde. Det er ikke rigtig Randers, det her, at der er så mange afbrydelser i spillet, og det tager så lang tid, og de vil jo gerne lægge et meget mere kontinuerligt pres, ikke? Altså, der bare lige en mand, der godt kunne tænke sig at forsøge sig. Det går også godt. Han har styr på den derinde, Patrick Karlgren. Men han bliver jo selvfølgelig brugt til den her højre vinkbakke. Ja, ja. Får jo lov til at hætte på mål her, Gartmann. Og Magdal Hente, der får lov til at tænde den. Og i en vigtig Albæk. Ikke så meget afslut, men at fange den, så de undgår en kontra. Klysner kan tage en tur. Fortsat Klysner. Ja, de får lov. Ind til Greve. God plads. Greve fagstuttet. Den bliver rettet af 1-0 til Randers. Og det var altså fra distancen, at de skulle finde løsningen. Ja. Mathias Greve. Også lidt hjælp fra en afretning. Men Julius! Om der er noget at komme efter i forbindelse med det her. Det bliver jo rettet af, så spørgsmålet, hvem det er, om der er offside. Det er fordi han, ja. Det ser ikke sådan ud. Hverken offside, jeg tror han der ikke engang. Han er irriteret over, at Eskesen stopper med at løbe. Ja, lige præcis. Prøv at se motorvejen, han får her. Klysner kommer helt ind, og så Greve tager sig. Og så går de på vinterpause nu med 5 kampe, 15 point. Det slutter her. Randerspillerne, de knytter næven. De tager altså en sejr i årets sidste kamp i 2020, og dermed slutter de af på suveræn vis med